Men jeg vil rekommendere jer hver især, at I følger med i det lille link på NLWhite.se eller DK, der siger historik eller nyheder. Fordi næsten hver måned, der kommer der en eller anden nyhed om, hvad der er tilføjet af nye bøger på websiden. Jeg vil også gerne i den forbindelse sige, at der websiden, der kan bruges til rigtig mange forskellige ting. Man kan søge bogtitel, man kan søge forkortelser, og I er hver især hjertelig velkommen til at komme til mig og få nærmere instrukser i, hvordan at man kan bruge de forskellige ting på hjemmesiden, som man måske ikke har kendt til før. Angående de oversættelser, der er lavet igennem årene, ikke? Altså, jeg har jo selv lavet 30 oversættelser. Men jeg vil også sige en speciel tak til både Lilian og Lennart, og der er flere dygtige svenske hjælpere, der har været med til at berige med de mange nye svenske tekster, som er kommet til, både angående bøger og artikler og manuskrifter og breve.